Helt nyt merchandise på månedens plakat, som er et begrænset antal, samt andet merch, inden det for sent. Der er link i beskrivelsen. Gutter og gutinder, lige nu så er vi inde i noget Shark Party Roblox. Og grunden til det, det er, at lige nu så er der en slags et event, hvor det er, at man skal finde noget. Vi har nemlig en mission i dagens episode, og det er, vi skal skyde den sådan, hvad kalder man, musling, kan man kalde det? Der er sådan på bunden af hed. Aha. Og ligesom på den chest, den fanger, eller har fangende. Jeg tror, den sådan, den er sådan musling, ikke også? Den har den der chest i munden måske, jeg ved det ikke 100%, ikke også? Brug mappet inde i lobbyen for at finde ud af, hvor den der musling gemmer sig i hver runde. Så det er noget med, at den der musling her, det kommer til at ændre positionen i hver runde. Så måske der... prøv lige at se den her i. Vent. Er det... Hvor er det, man? Det der, det har en. Er det seriøst her? Så vi er her. Så lystårnet, det er der. Jamen, hej. Hvad? Okay, så det der, det virker som... et live kort, kan man kalde det. Okay, det er super, super fedt. Men det vi skal ikke også, det er, at vi skal holde øje med krydset i næste rund. Fordi... vi kan også se, der er Titanic, der er gemt et sted. Og der er et eller andet herovre. Jeg ved faktisk ikke, hvad det der, det er for noget. Men jeg ved godt, hvad den der, ikke også? Den der, den har jeg vist fundet på et tidspunkt. Samme... hvor er du bare hen? Okay. Men gud, okay, det der. Vi skal have fundet en skat i dag. Og jeg glæder mig lidt til det, fordi... man får vist rewards ud af det. Og jeg elsker, når man får sådan nogle Roblox rewards. Så det er åbenbart kun Flamingo og Reverse, der vandt runden. Du ser ekstremt badass ud. til jer, der ikke ved det, ikke også? Så den her båd her, den har vi skaffet. For jeg kan ikke huske... Jeg mener, det var forrige episode, hvor vi skaffede den her gyldne båd her. Og det var noget af en dyr båd. Jeg tror, den kom til at koste sådan 10.000 eller 15.000 Robux, sådan at få skaffet. Så det var verdens dyreste båd. Hvad er det, du skriver, man? X videre rundt om kroner. Hvad er det der? Men jeg tænker, nu hvor vi skal ned på havets bund, ikke også? Skal vi så tage ubåden? Jeg vil også gerne sådan have taget den her golden boat, men den tænker vi venter med. Fordi vi vil jo meget gerne finde den her skat her, hvor ubåden. Ubåd der. Og så skal vi inventere en. Hvad inventerer vi? Vi inventerer ham der. Bed om han når det. Bed om han når det. Ja, man! Woo! Jeg kan ikke se, at der er tårnskjoldtrøje på. Så forhåbentlig starter ikke pladsen, vel? Det er nok det værste, der er. Det er, at folk de kan finde på at tage pladsen. Oh boy. Sådan. Ja. Nej, jeg kiggede på mappet. Ej. Jeg tror den. Du er dum. Så, gudukkeninder. Vi kommer til at skulle søge igennem det hele. Eller, vent, var det der var lige herhen? Jeg ved ikke, hvor stor den her musling er. Det var ikke det. Okay, så jeg tænker, vi skal op på hadesbund, og så må vi lige derhen, hvor alle andre går hen. Fordi jeg tænker, jeg kan ikke være den eneste der efter, at den er musling, vel? Der må ligesom... Den er derhen, 100p. 100p herhen. Prøv at se, folk de er allerede svømmende derhenne af. Eller er de? Okay, så det kan godt være, det ikke er... nej, jeg finder den aldrig, jo. Jeg finder den aldrig. Hvorfor skulle jeg... jeg skal huske at holde øje. Okay, så hvis vi nu holder øje... Lad os nu sige, at den er samme sted som før. Så må den jo være heroppe af. Jeg holder strengt øje med det her sådan ocean floor her. Jeg kan ikke se en dyt. Og det er intet i havbunden overhovedet. Ja. Der var en hej. Der var en hej. Okay, så hvor højt. Okay, så det er ikke den her vej. Det er ikke den her vej. Vent. Hvor ham der den anden hen? Han blev væk. Kom nu. Jeg tror faktisk, man kan være helt heroppe og så stadig se den. Altså, den burde være herhen af. Hvis den er samme ligesom sådan forrige map, så er den herhen af. Er den ikke? Jeg har fundet den, tror jeg. Eller, nej, jeg har fundet et skilt. Hvad er det for et skilt? Jeg har set det før, ikke også? Lad være med at køre ud over. Eller drop ting i vandet. Yes. Jeg synes, jeg er lidt på hele havbunden, ikke også? Jeg kan ikke finde... Ja, okay, fedt. Så bliver det også lige nat, ikke også? Hvis det ikke var svært Hvis det ikke var svært nok at se tingene i forvejen, ikke? Så bliver det selvfølgelig også lidt nat, og jeg kan ikke finde en dyt hernede. Der er ingen... Kan jeg tænde lyset? Nå, jeg kan slukke lyset. Altså, hvis jeg finder den musling der, ikke også, så er det ren held. Siger det bare, det er ren held. Jeg har ingen anelse om, hvor den er henne. Jeg har fundet Titanic.
Kan jeg finde en tændning, så kan jeg godt nok også finde en muslinge, jeg kan, ikke? Den er ikke i nærheden. Hvad er det for en mærkelig lyd? Prøv lige at høre. Hvorfor siger den den lyd? Det er da enormt creepy. Ej, time's up. Det kan du ikke mene, man. Og så er den eneste liv. Ej, der er fandme virkelig mange liv, man. Og så gud, ukkudiner. Hvor var den henne? Hvor var den henne? Jeg vidte det. Bare den... Ej, den var helt derude i kanten. Det værste, jeg gør. Titanic ligger her, ikke også? Jeg tror ikke, jeg har været... Okay, så den er lige her. Imellem... jamen, hvad er nordøst? Har vi et kompas? Så hvis Titanic, det var... nej. Så er det nord... Så må den være... Herovre? Men der er ikke nogen ø... Nå! Okay, så den ligger herude et eller andet sted. Er I klar til at dykke efter den gode godinder? Jeg ved præcis, hvor den er henne. Den burde være... her, faktisk. Eller... nej. Har jeg set forkert på kortet? Lad os lige tage og kigge... Ej, det bliver dag! Okay, så den burde være herhen et eller andet sted. Hernede. Lige herovre af. Så hvis vi dykker ned nu, ikke også? Så burde vi finde den. I nærheden. Et eller andet sted. Please! Jeg har fundet den. Jeg har fundet den. Den var lige i nærheden. Okay, så med noget med menneskenakken, ikke også? Og jeg har den her. Og jeg ved ikke, om vi sådan kan nakke med det med her. Lad os prøve. Ja. Ej. Du er simpelthen ikke. Det er simpelthen unfair, hvis jeg ikke kan nakke den nu. Jeg føler mig snydt. Gør vi damage på? Ingen damage, men hvad? Kan vi lige få noget damage? Ej, det der, det er jo snyd. Det er jo snyd. Den tager ingen damage, det der. Og hvis det den er rundt, så bandt jeg muslingen, men jeg kan ikke få lov til at nakke den, eller hvad? Det var da ikke min, vel? God dog, godinder. Den tager ikke explosive damage. Den tager ikke skade vores explosives. Eller vores flare, for den sags skyld. Kom nu med den, skat, man. Men det er jo rigtigt, det der. Så det forkerte våben. Jeg tænkte nemlig nok lige, at den ikke som vil tage damage, er det ikke også? Så har jeg faktisk været herinde i armory, og I kunne ikke vide, hvor sniper, ikke også? Jeg nåede bare ikke at gøre det, inden runden den startede, så det var sådan lidt, yes. Vi kunne også equip den her. Accuracy, fire rate. Vi behøver ikke accuracy, så vi... Kunne sætte commandoen? Vi kunne selvfølgelig også bare tage sådan og købe en drag, ikke en minigun eller fordi vi har vanvittigt mange monitors. Eller hejtænder. Vent. Hold lige øje på at se. Raygun. Damage. Rigtig høj. Accuracy. Rigtig høj. Fire rate. Også rimelig høj. Så læg mærke til sniperen, okay? Så jeg tror faktisk... Så hvis vi prøver at se på den, ikke også? Fire rate. Den er en lille smule højere. Det er den også der. Men prøv lige at se, den er Raygun, den er syg, jo. Skal vi købe den? Prøv lige at se, hvordan den gør nar, jeg skulle ud og den sprøjter bare op med bobler. Sæbebobler, mand. Vent. Det kunne jo være, at vi kunne få en eller anden til at nakke den for os. Hallo? Er der nogen leve? Vi har 1 minut til at gøre det, mand. 1 minut. Det må vi nok sige. Okay, så jeg kunne ikke finde nogen. Okay, hvor mange er der leve? Der var kun 2 andre liv. Jeg kunne ikke finde dem. Jeg prøvede sådan at søge efter dem. Jeg fandt ingenting overhovedet. Så lad os se her. Ubåd. Og så tager vi en anden med. Hvem skal vi tage med? Den her stadskorpion. Okay, så tager vi nemlig en anden med. Fordi hvis vi ikke, nu ikke kan nakke den. Med vores nye fede Raygun. Ikke også? For jeg købte Raygunen. Og jeg glæder mig en lille smule til at bruge den. For jeg ved ikke, hvordan den sådan ammo kommer til at være. Jeg ved, om jeg kan skyde ham, mens jeg står her. 3. Hvad er, at man kan skyde folk, mand? Og jeg er klar. Nej. Jeg lå ikke mærke til, hvor den var henne. Ej. Så vi må lige tage et hurtigt kig på det, fordi jeg har ingen anelse om, hvor den er henne, gudugudinder. Ingen anelse overhovedet. Politiet kommer efter os. Slap lige af, mester. Så slapper vi lige af. Men det kan være, han er... Eller så prøver han at, ved jeg ikke, sejle ind i os. Nu skal I simpelthen stoppe, man. Okay, så gud, okay, det der. Vi har lidt problem. Vi har en politibil der efter os, og så har vi ham her, skorpion, der ligesom er ved os. Og det er bare sådan, de har verdens fedeste battle, ikke også? En mod en. Og det er bare sådan, det er svært at sejle. Stop. Du skal stoppe.
Stop. Hold. Okay, så... Hvor er den henne, man? Jeg kan... den er lige her. Okay. Vi sejler ned under bunden, fordi den er lige herhenne et eller andet sted. Please. Her. Bam. Nå. Skyd den nu, man. Sådan. Tilbage. Og så er det noget med, at man skal vente, til den kommer op mod toppen. Fordi prøv lige at se et skattekist, man. Jeg kan godt lide, den er pink. Meget mandlig farve. Okay. Go. Klim. Way, champions. Tillykke, du har ligesom fået Sparks chest. Jeg har ingen anelse om, hvad det er for noget, okay? Vi kan prøve til at kigge på det. Du kommer til at dø, hvis du bliver der. Og vi gør det her. Du må sejle efter. Nå, ja, okay. Det er ting, vi gemmer os ned på sådan vandets bund. Havets bund. Og så forhåbentligvis undgår at dø, ikke også? Nej, jeg kan ikke reset min karakter i det her spil. Ui, så gud, ukke dine. Jeg har fundet ud af... Prøv lad os se. Jeg har fundet ud af, hvad det er. Det er den her lille chest, der er her. Prøv lige at se den. Er den ikke nuttet? Vi har fået en chest, ikke også? Er mega fan, men desværre ikke så for mine forældre, tror jeg, der skulle have stået. Det er helt OK, mate. Du ser mega godt ud. Øj, så kunne du ikke det der. Prøv lige at se. Vi har fået den her lille nuttede kiste, ikke også? Eller er det en taske? Det ligner lidt sådan en kistetaske, gør det ikke? Åh, nej. Gå væk. Jeg bliver hegn, så vi ser mig ikke engang bruge den. Hvad fanden har vi equippet? Skal vi... Nå, den kan vi ikke tage. Har vi Miguel? Skal vi tage Miguel, den? Nu må vi se, om vi ligesom bliver med Megalodon, ikke også? Fordi jeg har ligesom taget og equippet den nu her. Be om vi Megalodon. Okay, kom nu. Nej, vi er spøgelsesegn. Den er også uku. Den er vist ligesom alle andre hejer, så normale hejer. Jeg ved det ikke 100%. Okay. Er der en her? Er der så... Jamen, fint nok. Jeg har haft sig lige... Hvad, man? Din usynlige båd? Du er totalt hamset, man. Hvor er det godt, man. Kom, alle sammen. Kom og bespis det, Torten. Haps. så jeg tror, der er det der med spøgelsetegn, ikke også? Den kan måske være svær at se. Jeg ved det ikke 100%, men det... Hvad er haps, ikke også? Haps. jeg tror jeg... Okay, så der er tre personer tilbage, så har nakket alle dig i spillet. Øj, der er en herhen. Hallo? Kom der! Nej! Jo! Fik om en Planet Boy. Så der er Roblox Bobby og VQ tilbage. Han er færdig. Dø. Hallo, du kan ikke sådan forsvinde på evigt, vel? Nej. Nej. Kom her. Du er så færdig. Vi får spise. Er vi klar? Haps. Kom nu, man. Hvor er du henne? Du er ikke gemt dig for evigt. Hvor er du henne? Jeg kan lugte dig. Slap af, vi er blå. Ikke langt væk. Hvor er den henne? Haps. Vi kunne gøre noget meget nice med den sidste, ikke også? Vi kunne bare cirkle rundt omkring ham uden, eller ham hende, uden at dræbe personen. Kunne det ikke være rimelig cool? Kom nu. Så missionen det er, nå tæt på, lad være med at dræbe dem, okay? Det er missionen. Nå tæt på, lad være med at dræbe dem. Haps. Nå, ja okay, jeg kom til at dræbe dem. Hvad, man? Du har lyst til, at jeg ikke skulle dræbe dem. Det er jo rip, jo. Så tænker vi, skal prøve en runde, hvor vi inviterer alle til vores super år som gylden båd. Skal vi ikke gøre det? Mega fan. Giv lige stop med at få mig for den der. Jeg går bare herop. Kom væk med jer. Jeg sidder fast derinde. Så I står... nej. Ja, hej. nej. Det er viral infection. Kan vi vide, om så skal tage guldbåden? Skal vi ikke tage... vi har egentlig Titanic, har vi ikke? Jeg mener, vi købte... Jo, vi har Titanic. Skulle vi overveje at tage Titanic? Skulle vi gøre det til sådan viral infection Titanic mode? Vi gør det til alle. Hvis jeg skal være ærlig også... Jeg tror, vi alle sammen dør. Nej, det kommer til at være så forfærdeligt. Nej.
I kan godt droppe det. Det er mig, der styrer det. Åh nej, det er så forfærdeligt. Ja, men. Woo! Så vil jeg gerne lige meddele, at der er en isbjerg forude. Åh nej. Please, at hejen bare holder sig væk. Hvem er der, hej? Det stopper, ikke også? Stopper, du skal bare holde dig væk fra min nye fede båd, ikke også? Jeg har faktisk selv købt. Og den har ikke været billig. Den har været mega dyr. Den der hej kom bare smidende med den. Hvad så lige det med mig? Njum. Åh nej, Victor døde. Hvem er lige ude af os? Åh nej, nu Victor den jo. Jeg havde lige glemt, det var Violent Fiction. Så desto flere der dør, desto flere bliver der hejer. Altså, jeg ved godt, at kaptajnen ikke normalt skal efter skuden, vel? Men vi ses. Åh oh, nej, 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 nej. Jeg vil meget gerne forlade. Kom nu. Kom nu. Jeg kan ikke få lov til at gå den vej. Hvad? Kan jeg lige få lov til at forlade den her skud her? Fordi det her, det er et tabskib. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Ja. Vi ses, Tulu. Tulu. Vi ses. Nej, de er noget med. Vi ses, Tulu. Jeg kan godt lide, de er oppe ude i vandet. Nej, de blev spist. De blev spist, så er det. Nej. Okay, jeg er klar. Jeg er så klar. Næste. Anden gang, lykkeskæring. Kom nu. Jeg kan godt lide, så kommer vi bare oppe ude i vandet. Nej. Ja, det er fint. Vi har en halvbåd. Det er fint. Nej. Nej, jeg er død. Der er ikke flere her. Du skal bare holde dig væk. Der er ikke flere. I skal bare holde jer væk. Der er ikke flere. Nej. Vi er døde. Hvad med en kat på, er stadig i live? Okay, det var forfærdeligt. Det stod forfærdeligt. Så gudukudina, jeg tænker lige, at jeg vil stoppe dagen som så ud her, fordi at det var forfærdeligt. Så hvis I kunne lide dagens episode, det er Shark Bite, ikke? Så må I meget gerne smide videoen et like. Og samtidig med husk at abonnere på kanalen for fremtiden. Og hvad er det, de skriver? Nå, fan. Og se I næste gang. Bye!